Så alle sammen og velkommen til den her YouTube-video. I dag der spiller vi noget HZ1Z. Kill of the King. Hvor vi så skal vinde. Så det vi gør, det er at vi... så det vi så gør, det er at drenge, det er ligesom om jeg er en solo, for jeg kan bruge... Drenge, fucking edpik. Så så vinder vi. Du er så gay. Lasse! Guess about first. Næste jeg var tæt på first loss. Luk røven! Hvordan kan han? Så kommer han lige det før. Næste jeg var tæt på first loss. Hvad med at lukke pikken? Ja. Lasse. Ja, Lasse han kommer til at se med i den her, Lasse. Mikkel. Sikkert. Men hvad? Fuck det. Lasse han er helt cool med, at vi siger Lasse. For han siger selv Lasse. For han selv hedder Lasse. Og så kan vi lige komme med den her for Lasses skyld. Alexander! Ham med store pande. Han var det gøy! Lasse. What a bitch. Løb. Run. Ej, Bæk han er... Maggie, eller Maggie? Ahahaha. Nej, vi gider fuck Maggie. Ja, Maggie, du er B. Er det B? Maggie er så dårlig, en myrker med bedre end ham. Hvor lang tid vil det tage at få lavet en intro, ikke? Okay, vi laver ikke nogen intro, vi lægger bare den her video op, som den er. Jeg vil gerne Okay, hvor lang tid kan det tage dig at lave den? Halv time. Kan du lave en efter det her game? Hvad? Kan du lave en efter det her game? Sure. Sure selv, man. Jo. Så lægger jeg den her video op uden en intro. Og så lægger jeg en anden video om en anden Ja, den her Lasse ved siden af. Og den er fucking lukket. Oh my god. Maggie, du går ud af det hus der. Okay, det er ikke det. Okay, Maggie, jeg skal lige tage pisse. Jeg hedder... Altså, man har V8. Kan du ved røvhul? Slæk en dio. Dio? En dio. Er det mit problem, at du har hiv? Iu. Er det mit problem, at din bip er spip? Stippe din hiv. Oj, jeg har ingen til hjelm. Drenge, nu viser jeg, hvordan man bruger crossbow. Ja, uden pis. Jeg er for en god til det. Maggie, har du en hjelm? Ja. Hvor mange har du? En. Yes. Seriøst. Giv mig en det. Amen for... Las. Hvad laver du? Hallo? Hvad laver du? Seriously, bow and arrow. Kom med her, bare sådan her. Ja, det var mit det, hun kan høre her. Hvor fuck er resten af hans bøssehold? Sikkert døde bare det environment. Ja, bare mig, man. Environment mig. Oh, fuck. Du kan selv være en ho. Han ham. -1 cross. Men det game har det fandme fikst. Hvorhenne? Om bag det her hegn. Jeg kan høre, han skyder ham fra. Jeg kom på den her container. Fuck. Jeg er ikke helt sikker på, hvor han er. De er over det hus her Det er bagved. bare sådan kan sige, hvor de er, så skyder jeg. De er lige nede i den anden kind af dildo hernede.
Der er sådan 5 timer sådan noget. Altså en bil i hvert fald. Hvem ser så? Jeg har ikke nogen hjelm, dreng. Så går den der hus og loot. Hvem dør? Her var mig, der skyder sådan en ko. Mikkel, der er en i bagved dig. En i det hus her bagved dig. Han har ikke nogen våben. Ja, han er der. Der er sin her! Hjælp. Jeg fik ham for fanden, så bag. Hjælp, der er til. Jeg er fuck low. Fuck. Hvorhenne? Han er oppe bag et hegn. Tæt på jer. Jeg er ikke med midt på. Midt om. Jeg havde 3 HP til sidst. Er du sikker på, at der er en mere med? Ja, Er du han har sikker? en bil og det hele. Han står lige der. Står lige her. Ja, han havde måske... I hvert fald, han stod lige her. Jeg Hej. ved ikke, om han brug for en hjelm. Er der ikke en af dig? Jo, det har jeg. Her. Fuck, du er sweet. Hvor fuck, der var kun 2, eller hvad? Oh my god, hvorfor kan jeg ikke bare gå derind? Hvor var ham med bilen så han var? Og så han kørte væk. Men for helvede. Vi er i safe zone, så bare Det bliv er godt set. Der kan næsten ikke være andet end spillere tilbage, det kan der ikke. Hvad? Der kan næsten ikke være andet end spillere tilbage her, fordi det kan ikke passe, at vi kun har dræbt 2. Det kan det så. Nå, jeg skrev Mikkel. Det er ikke mig. Det er godt. Det er godt, Børge Larsen. Jeg er Larsen Børge. Jeg kunne godt bruge en ekstra hjelm med og noget duct tape og med flere hjelme. Det var forkert vej. Altså, jeg siger ikke, hvor mange hjelme jeg har på mig lige nu, men det må du selv gætte. Hvis du gætter rigtigt, så får du en. 3, 4. Nej, forkert. Jeg har 5. Oh my god. Så kom ad en. Jeg fandt en grosser. Kom ad en, sagde jeg. Så Men jeg ser over det hus her først. Som der selvfølgelig allerede blevet lootet. Yep, Her, okay, ude på vejen, der dropper jeg 2 hjem til hver. Har du ikke selv brugt skal jeg kraftedeme over. Okay, der er en, der kun får 1 hjelm. Der er en, der kun får 1 hjelm, men det må I skulle leve med. Jamen, Jeg får Maggie bare i. Fint nok. Ja, der var så. Her er der Og skjort. Marco, skal vi køre eller hvad? Jeg var med. Ja, der er ikke plads, Mikkel. Vi ses. Vi ses med. Vi ses, Mikkel. Ha' det godt. Med? Så med, Mikkel. Eller Markus. Ja, bye. Vi er godt klar over, at vi er i safe zone, jo. Er vi? Snart faktisk, hvorfor? Lad os bare løbe sammen med Mikkel, så skal jeg skyde mig. Vi ses! Okay, det er jo, vi ses. Dreng, vi skal... Lasse. Dreng, vi skal Der er skyde. runde. Rammer Nej, dig jeg håber ikke. ikke, jeg rammer dig. Okay, vi rammer ikke. Jeg var runde. We don't want fights. No. Hør, hvor man kan bag i bøsse. Nu hopper jeg og skyder. Markus, Ja, lad ham skyde efter mig. jeg hopper og skyder. Jeg kan bare køre ind i Maggie. Tager du hul? Ej, du har min motorcykel. Gør jeg? Ja. Ramte jeg den ikke igen? Du ramte mig nu. Ramte jeg? Nej, jeg gjorde. Ja, det gør. Fik vi samme hit. Du fik... Nej, jeg ramte dig ikke, din Jo. ko. Jo! jeg Nej. blev blød. Jo! Okay, hvor ramte jeg så hen var? Det ved jeg ikke. Ja. Jeg rammer i hvert fald. Er dit blod hvidt, eller hvad? Nej, mit blod det er rød. Og jeg begynder at bløde. Ikke for Lasse, du gjorde. Prøv nu at... Fed ko. Jeg ramte dig Lasse. 1 gang. Ja! Nej, jeg ramte dig. Jeg ramte bilen. Du ramte mig. Jeg beviser på det, jeg har optaget. Jamen, jeg har mit mind. Jeg ramte din... Jeg tror, jeg ramte din body armor. Det gjorde du også. Så ramte det også din, gør ikke? Jeg havde ikke nogen.
Maggie, tager du virkelig ikke noget som helst skade der, ikke? Ja. Oh no, the grenade has exploded. Har det bliver fuel? Jo, der er masser af fuel. Lad mig se bagpå. Ja. Okay, jeg må prøve at se. Maggie, hvor meget damage tager du det her? Det var, jeg har en Lammy Force. Sådan. Åh, det er ikke med vilje. Vi kører ind foran ham. Skid dem. Okay, kom. Kan du være? Ej, jo. Stop nu, Lasse. Hvad sker der? Helvede, Lasse. Han er væk igen. Ja. Ej, men jeg kan ikke. Jeg kan ikke se en rød børnemand. Vi gør det i kirken, dreng, og camper indtil... folk lider i jer. Hvad? Vi bløder altså hele tiden. Hvem fanden ramte dig? Ja, der var den der. Eller, jeg mente, jeg løber med hænder, så det skulle ikke være mig, vel? Ja, der kommer jeg. Der er ingen af os, der kunne have skudt Maggie. Nej, jeg sad bagpå, så jeg har ikke nogen chance for at skyde. Jeg skal i hvert fald ikke sige, det er mig, så slår det ihjel. Maggie, er klar på 360? Der er 180. Yes. Prøv igen. Den her Lasse of Kirke skulle blive lootet. Bare gå løb. Løb bare. Der kommer bil, kom bil. Yes. Du må ikke skide en bil. Jeg må have din fede gå. Skide en bil. Men nu skal du ikke... Jo, det er desværre rigtigt. Vi ses. Ja, men kom nu, Mikkel. Du kan ikke bare løbe væk igen, når de ved... Oh my god. Ja, Maggie, jeg håber, du dør. Maggie is dying! Sådan en ko. De er derinde. De er til venstre. 3. Kommer I nu? Yes. 1, 0. Det var lige præcis på 0,1 eller andet. Oh my god, du var tæt på. Men mange tak for at I gav så med, der har været videoen. Vi ses. Peace out. In i fremtiden.